flere mennesker at pikke og glade i løbet af morgenen, fordi i dag, her til morgen, der skal vi have fundet en vinder af vores konkurrence, En god idé. Faktisk har vi været på jagt efter Danmarks bedste af slagsen i løbet af ugen, og vi har bedt om alle jeres allerbedste idéer derhjemmefra. Ja, og nu skal vi altså have fundet vinderen, og vinderen får en masse professionel sparring af vores eksperter, og så vinder man jo altså også, det er meget vigtigt, 30.000 kroner til videreudvikling af sin idé, så den forhåbentlig kan komme på butikshylderne, så vi alle sammen kan købe den. Woohoo, vil jeg bare sige. Og der er altså gode idéer iblandt. Vi har fået et pænt stykke over 200. Ja. Som en del af vores tema Danmark i fremtiden, skal vi i dag have fundet vinderen af vores konkurrence, Danmarks bedste idé. Og det er jo altså her, hvor vinderen kan stikke af med 30.000 kroner, som vel at mærke er øremærket til, hvad skal vi sige, en videreudvikling af den gode idé. Tre finalister er udvalgt, og de er udvalgt af vores jury, bestående af jer tre, Carsten, Jonathan og Louise, der alle tre arbejder inden for iværksætteri og innovation. Vi er nået frem til vores finalist nummer to, og i virkeligheden så er der faktisk tale om tre, og det er jer tre. Martin, Jeanette og Annelene. Og ligesom de foregående finalister, så får I et minut til at pitche, til at præsentere jeres idé for de tre dommere, og selvfølgelig til at overbevise dem om, at det er jer, der skal stikke af med den store pose penge. Jeres minut begynder nu. Børn er fremtiden, og vi mener, at vi skal satse på fremtiden. Satse på børnene. Igennem vores idé, der mener jeg, at vi giver mulighed for, at man lærer børn i en tidlig alder, helt ned til børnehavebørnene, og lærer at være innovative, altså nyskabende og kreative. Vi har en idé om, at vi godt kunne tænke os, at børn er med til at skabe deres egen legeplads. Der, hvor vi skiller os ud i forhold til vores konkurrenter, er fordi, at vi sælger en oplevelse, og hvor børnene kan være med i en proces allerede fra start til slut, gennem IT-programmer. Og materialerne er så let, at pædagogerne i samarbejde med børnene har mulighed for at lave den her, bygge den her legeplads, plus at det kan, den er anderledes, fordi at den kan ændres med temaer fra læreplan og til årstider osv., som er udskiftelige. Ja, det er institutionen, de investerer i, det er den her grundplatform, hvor vi så, som så kan, 10 sekunder tilbage. som så kan bygges videre på. Og der leger man sig til nye flytbare moduler, som kan bygges ovenpå, og det kan hele tiden skiftes. Så man, og tiden er gået. Derfor kalder vi det Build a Ground. Sådan, det blev det sidste ord. Hvad siger I til det umiddelbart, Louise? Jeg synes, det ser meget spændende ud, og det går jo meget i tråd med tidens meget populære Minecraft osv., som ved, børn bruger rigtig meget tid på, som går ud på at bygge. Så jeg synes, det er en god idé, det med at føre det ud i den fysiske verden også. Jeg tænker på med sikkerhed og sådan noget, det er jo meget stort inden for børneprodukter, om det er noget, I har overvejet i forhold til... Helt sikkert. Ja. Nu er vi selv inden for faget, så det er helt sikkert noget, vi har tænkt over. Og du kan også få underlag, gummiunderlag, som kan holde, så hvor det kan, hvor børnene kan falde ned på, altså, uden der sker noget. Beskyttelse i alle leder med net og alle sådan nogle ting. Altså, okay. Og der er lovgivning på området. Ja, præcis. Der er lovgivning på området, der er ting på sikkerheden, og der er også ting på de gode idéer. Tusind tak for jeres bidrag. Vi skal... Her i God Sommer Danmark har vi ugen igennem efterlyst Danmarks absolut bedste idé, og vi har fået masser af gode bud, faktisk over 200 slagsen, fra jer seere, og tusind tak for det. Tre idéer er sluppet gennem juryens nåleøje, og nu er vi altså nået frem til at have fundet, at skulle finde en vinder. Der er altså 30.000 kroner på højkant. Og Jonathan, Louise og Carsten, har I kunne blive nogenlunde enige om, hvem der skal løbe af med sejren? Jamen, så jeg arbejder til daglig blandt andet med at rådgive iværksættere, så jeg har prøvet at give mit indspark til, hvad er forskellen på en iværksætter og opfinder, og så har vi diskuteret lystigt derudaf. Ja. I har jo skulle vælge, Louise, mellem henholdsvis en malerplade, altså sådan en plastplade, man sætter direkte ned i malerspanden, og derfor kan man undgå at skulle, du ved, have sådan en malerbakke ved siden af. Man kan altså rulle sin rulle direkte ned i spanden. Og så var nummer to bud en fleksibel legeplads til børn, hvor både børn og pædagoger kan være med til at udforme legepladsen. Og det tredje og sidste bud, det var sådan et børnevenligt tastatur, som letter børns adgang til en computer i bund og grund. Ja. Hvad har I vægtet højt? Jamen, vi har jo vægtet, at... Udover at det er, vi synes, det er en god opfindelse, at der så også er noget iværksætteri bag, så vi kan se, at det kan blive til en forretning. Så det er det, vi har lagt. Iværksætteriet er i højsædet, og forretningen har ja, altså præcis. Også trukket. Ja. Jeg synes simpelthen, vi skal til det, Carsten. Vil du afsløre, hvem af vores kære finalister, der står herovre ved siden af og venter spændt, hvem af dem løber af med sejren
og dermed altså titlen som indehaver Danmarks bedste idé. Det vil jeg gerne, og jeg har glædet mig til det. Jeg vil gerne, hvis jeg lige kan nå det, sige, at fordi man nu ikke er nået herind i dag og ligger i den her bunke, så betyder det jo ikke, at man ikke har en god idé. Der er guld i den her bunke, som der kan arbejdes videre med. Og lige præcis nogle af jer, som ikke vinder, har bestemt gode idéer, som der også bør og skal arbejdes videre med. Men trummevirvel, tak, tak. Trummevirvel, tak. Får du her. Vi har lagt vægt på, at ideen kan gøres til en forretning. At der kan innoveres på mere end produktet, men også forretningsmodellen. At der er et grundvilkår, som man tager udgangspunkt i, som er evigt eksisterende. Og det vil sige, at ja, det er den fleksible og innovative legeplads, der har vundet. Sådan, det kræver en stor hånd. Wow! Tillykke, Martin, Jeanette og Inge-Lise. Wow, hvor vildt. Ja, helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Havde I regnet med det her? Nej, det havde vi godt nok ikke. Men vi vil give det et forsøg. Ja. I vil give det et forsøg. Ja. Jeanette, hvad tænkte du, da du blev ringet op og fik at vide, at I i hvert fald var med i finalen? Jeg tænkte mig, hold nu for planlægningen. Hvad gør jeg lige for at komme til København klokken 6 om morgenen? Klokken 6. Jeg tænkte, det er vi nødt til. Vi er nødt til at tage chancen. Vi har ikke noget at miste, og vi er nødt til at kaste os ud i det. Og både du og Martin er jo faktisk pædagogstuderende, og som vi to talte om lidt tidligere, Martin, så har det i hvert fald været medvirkende til, at I lige præcis er fundet frem, eller har fundet frem til den her idé, altså med at lave en fleksibel legeplads. Ja, det har det helt sikkert. Hvad er næste skridt herfra? Jamen det er jo, at vi skal bruge de her penge til at videreudvikle vores idé, som vi kan forhåbentlig få. Lave en demo eller lignende. Altså, få sat i produktion. Ja. Vi kan komme ud og vise vores idé til nogle mennesker. Ja. Få nogle sponsorer og sådan noget. Og få nogle sponsorer, sådan. Så er den givet videre. Den første sponsor, jeg har fået, kan man sige, det er firmaet og fondet, kan man sige, Enseo, som stiller med 30.000 kroner. Og de penge skal jo altså bruges til at videreudvikle idéen. Ja. Hvor tænker I, at de første penge skal placeres? Vi skal have startet en virksomhed som en af de første ting og oprette et CVR-nummer, og så skal vi have en prototype, så vi kan gå ud til sponsorer og sådan noget. Så det er en af de vigtigste. Så næste skridt er en forretningsplan, som vi skal lave sammen med resten af gruppen, som ikke kunne være her i dag. Og så er det simpelthen bare i gang. Men altså, nu har vi i hvert fald fået motivationen til, at det er en idé, der rent faktisk fungerer. Og derudover skal lige sige, så følger der altså også 2x20 timers coaching fra henholdsvis Jonathan og Louise. Stort tillykke til jer tre. Tak. Og så skal der altså også lige siges, stor hold, at Enseo vil faktisk også gerne hjælpe både dig, John, og dig, Jan, videre med jeres idéer, forstået på den måde, at de gerne vil invitere jer alle sammen, alle finalister, til sådan et endags seminar, hvor I udvikler på jeres respektive forretningsidéer. Så stort tillykke til jer alle sammen, og særligt stort tillykke til vinderne.